Og så har vi 82. 82, 29. Altså det er jo år 1982, nummer 29. Jeg siger bare 82, 29. Og 27, 29, 32. Har vi 83, 21. Den skal bare oveni her. Det er rigtig, den er rigtig god stand, den her. Der er også papbedder i her. Skal man nok have 10 kroner for det. Mindst. Der er 85. Den havde jeg ikke nogen af, så den laver lige ny. Men det ved jeg ikke, hvor mange YouTubere der sidder og optager video, mens de sidder og arbejder med deres Anders And samling. Det er der nok ikke så mange, der gør. Eller jeg er måske den eneste, der gør det nu. Jeg så 87. Hvad har vi her? 87, 17. 87, 2, 87, 9, 87, 20, så den skal jeg jo ind her. Og der var en 87, 34. Så den skal jeg jo ned her, eller en 87, 20. Skal jeg ned i bunden der. Ned igen, så har vi en 81, 81 skal herhen. 81, 44, 81, 10, 20, 41, og 81, 81, 44, med et flækket bagside. Og 87, 87, 50. Skal ned bag her. Så har vi 86, 16. Så 86, 12. Så skal den 86, 16 skal jo herned. Så har vi 83, 83, 16. Den skal bare op i toppen her. 83, 24. Med papindlæg her. Det er jo ikke altid, det sidder her. 83, 83, 24. Det er så 16. 16, 21, så skal det efter 21 her. Så har vi 82, 2. Har vi herinde her. Her har vi 2, det skal bare op i toppen her. Der er der ved at være pænt mange fra 82. Femogfirs, det var den, jeg havde ikke så mange for. 85. 85, 50 skal ned her. Det er 89, 89, 26, jeg tror ikke, jeg har 89, jeg har 87, 88. Og 89 har vi her. 89, 26, 12, 12 og 13, og så 26, 89, 89, 26. Undskyld. Og har vi 81, 15, det er sådan rimelig, altså den er sådan slidt, men den er sådan pænt nok stand.
Den er så flækket på bagsiden her. Der er revet i, men det er jo... hvis det skal være helt perfekt, jamen så skal man jo have en 20'er. Tror man skal have en 20'er på stykket. Hvis det er super godt stand, så skal man altså have en rigtig god pris. Skal man have sådan 25-30 kroner, hvis det er en super stand og ikke er revet og noget som helst, så må jeg have som folk. Det er jo kun 100 måske, der er god stand. Der er indlæg også i her. Så må folk selv gå ud og købe nogle samlinger og prøve at samle noget sammen. Nej, folk går jo ud og spiser for 1000 kroner for sjov skyld, eller 2000. Går de jo en weekend og spiser. Så kan de også godt give 400 kroner for en hel årgang. Anders Sandblad. Ja, så har de også friværdier, deres bolig og lejlighed og sådan noget. Tjener en formue, så hvis de ikke kan tåle, at man tjener 200 kroner på at sidde og bruge mange timer og rigtig mange timer på at samle der, så må de jo selv gøre det. Nummer 24. Sådan er folk er mega smålige. Jeg synes, det er fint nok, man tjener 900.000 på en lejlighed, man har haft et par år. Men hvis jeg skal tjene 200 kroner på at sidde 20 timer, og sidde flere 100 timer på at købe Anders Sandblad og bruge flere uger og måneder, så når jeg tjener 200 kroner, så folk synes, det er så altså, vildt, vildt uretfærdigt. At folk er jo fuldkommen mærkeligt oven i hovedet, ja. 82, 42. Nej, jeg tror ikke, der er så mange, der gider at have de her blade. Det er derfor, man kan købe dem jo. For to kasser, er der ikke nogen, der gider at købe dem. Hvad skal de bruge dem til? Man skal selvfølgelig bruge dem til at læse i. 44 her. 40, så har vi 41 her, ikke? Så 42. De er så væk alle sammen. Jeg ved ikke, hvad jeg sidder og laver her. 83. Jeg tror simpelthen, jeg har lagt morgen i her. Det har jeg. Fordi der ser jeg træt. Der er mange fra 82. Nu har vi en mere nummer 51. Det er nede på bunden her. Der er en pæn stak fra 1982. Yes, 85 ligger ned bunden her. 85, 10, nummer 8, så skal 10 ind her. Så der er jo mange her for 82, det er så næsten 40, man har sådan hele årgang 82, så skal man altså have 400 kroner. Og det er så, selvom der er nogen, der ikke er særlig pænt, der er 36, og 32, og 36, 37. Nej, så man køber sådan kassevis af sådan nogle andre sager, så på et eller andet tidspunkt, så har man altså samlet en par årgange sådan rundt omkring. Så jeg skal selvfølgelig have en fuld overgang selv, selvfølgelig. Det er så 87, den er så en mega god standard her. Der er en original plakat i sådan en, tror jeg, som man skal have 25 kroner for. Den er så nærmest som ny, den her. Super god standard, en original plakat i, der tror jeg, man skal have 25-30 kroner for. Eller det vil jeg da synes. 87, 23. Men det er jo egentlig, at den beholder jeg selv, den her. Den er klar, hvis jeg laver en årgang, den 87. Så kan jeg sætte til salg til 500 eller sådan. Må se, hvad der sker, men jeg har jo ikke penge til at købe
10.000 vis af Anders Sandbrede der. Det er nummer 23, 20, 34, så skal den ind her. Nej, den her, den skulle ned i sådan en speciel holder. Holder en plastiketui med en papplade der. Så man ikke skader den der. Den 1980. Den er flænset bagsiden og sådan. Der er også huller i her, men mangler man lige den her til at lave en fuld overgang, jamen så smider man bare den her på. Så må man skrive enkelte blade, dårlig stand. Det er nummer 1. Så er de super perfekt stand, så skal man jo så nærmest have, skal man have 1000 kroner eller sådan noget. 86. Hvor den, det havde jeg ikke nogen af, nej. 86 skal ned her. Jo, det ligger her. 86, 17. Og 12, 13, 16. Har vi simpelthen nummer 17 her. Og 89. Må være nede i bunden her, 88. Og 89. 89, 24. Det er her. Men jeg tror, hvis man har sat nogle 100 timer med det her, så tror jeg ikke, man ikke, men ved at være træt af det, så gider man nok ikke så meget der. 81, 6. Den skal bare op her. Det kostede 5 kroner og 10 øre dengang. 81, 5. Den skal så foran 6'eren, jeg har lige lagt i her. 81, 9. 5 og 6. Og nummer 9, og så er der endda nummer 10 også her. 10, så der er 81, 16 er faktisk der. Så 15, nummer 16. Altså, der skal også have plads til. Jeg sidder også og ødelægger bladen lidt, fordi jeg sidder og fedter rundt med dem på en eller anden mærkelig måde. De er altså flinset. Mit finger kommer ind her, så flinser man videre på skaden. Så kommer skaden indenfor der. Så man skal have et ordentligt bord. Det er ikke godt, det her, det dur i hvert fald ikke at sidde her. Så man, den 89, så man ødelægger sin egen blade på den måde her. Den skal ned i bunden her. 86, 23, nummer 1, 12, 13, 16, 17, og så skal 23 her. Kun 1 i 88, så det er jo så meget nemt. 88, 12. Har vi 84. 84, 47. Skal så nok ned i bunden. 84, 46. 84, 47. Jeg tror, der er indlæg i det, kan jeg mærke. Der er det, man ikke begynder, fordi jeg sidder mega dårligt. Det var 84, 83, jeg er også ved at være træt igen her nu her. 89, lad os nu bare gøre det her færdigt her. Nu går jeg på, hvad siger tiden her.
ved du hvad, vi kan lige nå at stoppe. Nej, ved du hvad, lad os bare fortsætte. Den video er muligvis lige splittet få sekunder siden. Det er 1989-14. Nummer 12 og 14 her. Væk med det papir der.